første bid af det her sol over Gudhjem. Det smager jo ikke engang af fisse. Du kan ikke engang sammenligne det med fisse. Altså, for en gang skyld smager fisse bedre. Sol over Gudhjem, det smager af sand i forhuden eller sådan noget. Altså, det er sådan en træls oplevelse.